For satan. God dag alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag er det den 17. november, tror jeg. Vejret er dejligt. Det er så standard, at video var mig, der var ude og gå en lille tur, hvilket jeg vil begynde at gøre noget mere, som forhåbentlig vil hjælpe mig med at komme en lille smule tidligere op. Jeg kan godt lide at gå. Det ved måske, det er mærkeligt. Men jeg kan godt lide at gå. Det behøver ikke være uden skov. Det behøver ikke være i et flot område. Bare det at gå en tur, synes jeg er super rart. Men jeg kan godt lide at gå ture, og jeg tror, det kommer til at hjælpe mig med, at når jeg så vågner op, i stedet for at jeg så bare skal ud og lave min normale rutine, så hopper jeg noget varmt og dejligt tøj, og så går jeg en tur på cirka en halv time. Mere behøver det ikke at være. Og det kommer også til at hjælpe mig, når jeg begynder at cutte her den 1. december, da jeg kan bruge det som en eller anden form for cardio. Så jeg fik spist noget mad, en eller anden form for English breakfast, der manglede godt nok en portobello, schwamm og tomat, men det havde jeg ikke lige. Så det blev bare de andre ting, og det smager spidser godt. Så det er helt klart noget, jeg kan anbefale at spise til morgenmad. Så drak jeg noget kakao for at få nogle ekstra kulhydrater og lidt smule ekstra protein. Så det der skal ske nu, det er at jeg lige hurtigt skal skifte tøj til noget arbejdstøj. Klokken lige nu den er ved at være 10, jeg tror den er 25-10 eller lige nu. Og jeg starter her klokken 10, så der skal jeg arbejde til klokken 1. Og så senere skal jeg op og træne med nogle venner i anger management. Noget bryst, skulder og trisse, det bliver så godt. Så vil kraft tisse med klar samme bukser. Men Anders trøjen, fuck Anders, der fucking ses om 3 timer. Så er vi hjemme. Klokken er ved at være 1:30 cirka nu. Udover at jeg lige skal noget spise, inden jeg skal i anger her klokken cirka 4. Så skal jeg også lige have... Jeg tror ikke, jeg kommer til at sætte det helt op endnu. Men jeg skal også lige få samlet det altså. Men herover i stedet for mit store bord, hvor jeg har alt muligt lort liggende, bøger og altså bare alt, jeg har liggende i min værelse, bliver lagt der en dårlig vane. Der kommer til at stå et skrivebord i stedet for, som jeg skal bruge til at sidde ved at arbejde i. Indtil videre, siden jeg startede med videoen, har jeg ligget min seng og arbejdet, hvilket er super, sådan ikke et super produktivt sted at ligge. Der kan man hurtigt komme ind på YouTube og bare lige slappe lidt af, og så ikke lave det med frisk hand. Så jeg regner med, at når jeg kommer til at sidde ved et skrivebord, så kommer det til at være lidt små nemmere for mig faktisk at fokusere på det, jeg skal leve. Så det er, vi skal nu. Jeg skal lige have lidt spise noget proteinrugbrød med noget kylling på. Bare sådan en lille, hvad hedder det, forårsmåltid. Men der også ellers skal jeg i gang med at finde ud af, hvad der skal smides ud, og hvad der skal gemmes, og hvad der skal i kælderen, og hvordan jeg lige rykker mig på det. Så det er planen for i dag, og det er nok, der jeg bliver fortsætter med, når jeg kommer hjem fra træning senere. Udover nogle små ting, jeg lige skal hurtigt have ryddet op og fundet et plads til, er det sådan cirka her, vi ender for tid for lige nu. Klokken er ved at være 14:53, og jeg skal til at gøre mig klar. Jeg skal have noget at spise inden, og vil gerne slappe en lille smule af, inden jeg tager afsted. Måske sidde og lave en lille smule arbejde på computeren. Jeg kan se, at jeg har nogle computere, noget ledninger og nogle ting. Den her skal faktisk lige herovre. Der har vi min skrivebord. Det har jeg mange af. Så har jeg et brev, jeg fik, da jeg blev 18 år, fra min ven Tobias. Det var sgu en... Jeg har meget svært ved at smide ting ud, som I nok kan se. Der er en masse ting, som jeg har meget svært ved at smide ud. Problemet er så bare, at jeg ikke har plads til det. I den her store her, der var masser af plads. Der var 3 skuffer, jeg kunne smide ting, og et masse stort areal under. Men i min nye er det kun en flade og så sådan en lille sted i den ene side, hvor man kan lægge nogle ting. Så der kommer ikke til at være lige så meget plads. Så jeg ved, jeg er nødt til at smide noget med ud. Jeg ved bare ikke hvad endnu. Men det tager jeg senere. Nu skal jeg så faktisk lige noget at spise og lige slå mave, inden jeg tager afsted. Og så må det lige lægges ud af hovedet, så vi kan få fuld fokus på vores træning, hvilket er rigtig vigtigt, så man ikke, når man træner, har alle mulige i hovedet. Det er normalt der, hvert personligt jeg tager afsted, hvis jeg gerne vil have noget ud af hovedet og bare gerne vil tænke på ingenting. Nå, jeg tror du kører ikke så utroligt. Ja, det er også det. Fucking kører det. Oi. Nej.
Rasmus er lige i gang med et 60 rep set. Man starter med 10 reps ned i bunden bredt, 10 reps toppen bredt og 10 reps i midten bredt. Så går man ned igen til bunden, men der kører man smalt 10 reps, smalt i toppen 10 reps, smalt i midten 10 reps. Kom nu, Rasmus. Let's go. Kom nu. Smaller. Lidt smallere med benene. Lige præcis der. Sidste 10. Let's go. Kom nu. Godt sæt. Hey, goddag sammen. Så er vi hjemme for træning. Klokken er en lille smule over 8 nu. Jeg fik ikke filmet super meget, fordi jeg synes ikke rigtigt, der var nogen steder, jeg kunne sætte kameraet ordentligt. Men det fik det, vi fik. Forholds low-key at træne skulle være bedre end en bryst, og trist, så også okay. Men min albue gjorde en lille smule ondt under bryst, så det var sådan det, der hindrede det lidt i at have en god træning. Men det var hyggeligt, og det var fedt. Så nu var vi lige på Mac'en bagefter. Købte nogle Chase Burgers. Og har lige fundet af, at vores internet ikke virker. Så det gør nu, da jeg hopper op i Fitness World, og så sidder jeg deroppe og bruger noget internet, der er der. Så jeg kan skrive med Sonja, fordi jeg har ikke skrevet mig i 4 timer, og jeg er fucking sammenhæng. Så det gør jeg op og gør nu, og så må jeg gå tilbage ind for en time eller sådan noget, så forhåbentlig det virker. Så det er planen lige nu, men jeg tror faktisk også, at jeg slutter vloggen nu, og så fortsætter den i morgen, hvor jeg skal træne sammen med Kasper. Så det bliver også rigtig fedt, og forhåbentlig bliver der simpelthen lige smule mere der, så vi rigtig kan få noget sense training footage. Så tak fordi I også med. Vi ses. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch I forgot name. I can't buy me no wedding ring. Ooh, rather go and buy Balmain. Gucci gang, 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 Gucci gang.